Det jeg jo opfordrer jer til, og opfordrer politikere og kommunaldirektører til, det er jo at gå på opdagelse i kommunens egen identitet. Det vil sige, i stedet for at orientere sig mod markedet og sige, hvad er det kunderne vil have, hvordan bliver vi populære, hvis vi spørger den danske befolkning, så simpelthen sige, hvad er det for nogle styrkeområder, hvad er det vi brænder for, som vi skal satse på at bruge vores energi og penge på. Vi vil gerne møde autentiske mennesker, vi vil gerne møde autentiske organisationer, og så sandelig også regioner og byer, som har noget at byde på, og som har en klar identitet. Og noget af det, man støder på, når man leder sådan tilbage i historien efter det her med det autentiske, det er det her begreb gnosis sauton, og fordi jeg der ikke lige har haft oldgræsk for nylig, så betyder det kend dig selv. Og det står som sådan en inskription over en port, der går ind til templet i Delphi, og et berømt citat for, at hvis man vil lære noget eller vil udvikle sig, så er man nødt til at kende sig selv som noget af det første. Så det er altså noget af det, hvor den historiske udvikling giver os et potentiale. Der, hvor det så bliver refleksivt og bliver noget, man satser på, det er blandt andet her på Dronning Louises Bro, når cykelstierne i dag er bredere end den del af vejen, der er til busser og biler. Fordi der har man ligesom gjort en radikal handling, man har gjort en satsning, hvor man siger, at det skal være så godt at cykle i København, at vi simpelthen også begynder at integrere det i vores anlægsbudgetter og i vores satsninger. The point is globalization has happened, and when globalization happens, there is of course an attempt to homogenize. But what actually happens when you have homogeneity is precisely the opposite. Because everybody is competing with everybody else to get everything. So the paradox is that the more homogenization there is, the more globalization there is, the more people are fighting each other, cities, states, regions, everything, to get the bit that I want. I want my bit. Because if I don't get my bit, I won't be as prosperous as you. Anyway, what do you do if you want to try and develop an idea of your place? You have to have an idea about who you are. What the hell am I? What Nikolai calls authenticity, you can call it authenticity, yeah, sure. Who am I? What am I like? Why am I here? What am I doing? Who am I? Det første projekt, som jeg havde tænkt mig at tage med, var faktisk et af de allerførste, vi lavede, og nok også et af de allermindste, vi har lavet. Jeg tror til gengæld også, at det er det med den største impact per krone investeret. Det er havnebadet i København, som rent faktisk var med til at transformere den måde, som København ser på København på. Der er sådan historisk set går der sådan at København kløvet på midten af hele havnen, som på den ene side har den historiske by og de fine områder og de forskellige broer, og på den anden side har Amager, som historisk set er sådan det arbejderkvarteret, og det gjorde, at Islands Brygge, på trods af, at det er et meget, meget centralt område i København, havde sådan et dårligt ry, og deres boligpriser var, i forhold til hvor tæt på det var på København City, var utrolig lave. Og det, der skete, det var, at kommunen gik ind og investerede i at opgradere havneområdet, havneparken foran. Og der var selve havnebadet en af de sidste ting, de investerede i, men det gjorde, at man pludselig fik skabt en funktion. Og nu er København meget mere en by, som er bundet sammen på tværs af havnen. Nu er der også begyndt at komme jo de her fodgængerbroer, der er på vej, og man har fået lagt nogle flere institutioner ned i havneområdet. Men noget af det, som rent faktisk gav den største impact i at ændre den her bevidsthed, var faktisk en investering, som var utrolig lille. Og det er derfor, jeg har taget den med, fordi at nogle gange, når man netop snakker om arkitektur og branding af byer, så bliver det til sådan noget, hvor man siger, at det skal være et kulturhus, det skal være et stort musikhus, det skal være et operahus, det skal være et eller andet, som er så voldsomt, at man tænker, jamen det har vi jo ikke mulighed for at investere i. Det kan faktisk være meget jordnære og små investeringer, der kan gøre den her forskel og transformere et område. Og de så meget anderledes ud, og efter lokalbefolkningens mening, så fyldte de simpelthen for meget og bidrog med alt for lidt. Og det gjorde, at man fra daværende Hanstholms kommunes side i mange år egentlig gjorde, hvad man kunne for at skræmme surferne væk, frem for at prøve at finde en model, hvor man kunne udnytte det potentiale, der ligger i det her fænomen.
Og i 2005, der barslede Hanstholm Havn med det her projekt. En stor stenmole, vindmøller og det, man kunne kalde havdambrug på land, og det ville sætte en stopper for det her spot. Og det var i den forbindelse, at vi kom frem til den her idé om en masterplan for surfing, eller det vi kaldte Building the Cold Hawaii. Og det arbejdede vi så på i omkring et lille års tid. I juni måned 2006, der startede vi det projekt, og der var 3 klare målsætninger. Den ene var en større årlig begivenhed med surfing som omdrejningspunkt. Den anden var surfing som led i en alternativ bosætningsstrategi, og endelig surfing som en del af et eller flere etablerede uddannelsestilbud i Thy. Vi har en masterplan. Vi ved, hvad vi vil. Nogle klare målsætninger. Overordnet set de 3 om større begivenhed, uddannelse og bosætning, men også målsætninger i det her tilfælde for den begivenhed, som er World Cup i Windsurfing, som en gang om året som minimum sætter de her ting på spidsen og med udgangspunkt i en klar styrkeposition. Noget, som ingen andre har. Skulle vi give jer nogle råd med på vejen, jamen så vil det være, at man skal støtte den her kombination af ildsjæle, iværksætter og den gode idé. Altså alle 3 ting skal være til stede. Man skal finde sin pyramide, altså det, der ligesom gør, at man skiller sig ud, og ligesom finde den her sammenhæng, og så være åben, ærlig og autentisk. Det er også en af Nikolajs kæpheste i det her spil.